Nå, jeg har jo ikke læst nogen steder, der stod noget om, der ikke må være noget underholdning. Og jeg skal nok lade være med at synge en sang. Så jeg vil sige et par ord til dig. Kære Tony, tak fordi at vi må være med til at fejre dig i dag. 60 år, eller 6,0, som også nogen, der siger og skrevet til dig. 60 år, det er de nye 30'ere. Især for sådan nogen som os, som har unge piger derhjemme. Det har du i hvert fald også. Du er vokset op med 2 yngre brødre, som kom lige efter dig. Og hinanden gjorde de også. Det er jeg helt sikker på, at det har ikke været nemt for dig. Men det er jo med søsken, ligesom det er med pandekager. Den første, den bliver lidt underlig. Den næste, den er perfekt. Og den sidste, den er lige lidt for tyk. Det kender jeg i hvert fald fra min egen familie. Men sådan er det ikke med jer. I er sgu alle 3 lidt underlige, og også lige til den gode side. Vi lærer til hinanden at kende på til Storvorte. Der har jeg i hvert fald kendt Michael i længere tid. Men vi arbejder i vores fritid. Så det var ikke sådan som kunder, vi lærte hinanden at kende med noget. På det tidspunkt, der var du i lære som VVS'er. Og den eneste, jeg kendte, der havde en firmatrailer. Og det var fordi, at de kørekort, det var hængerkort, så det var nok noget med det at gøre på det tidspunkt der. Senere så blev vi naboer op på Markvej. Jeg inviterede over på en kop kaffe. Og det fandt jeg så lidt ud af, det var du sgu ikke vant til, for det var næsten altid en slots, du blev inviteret til. Når du blev inviteret til nogle af dine andre venner. Og det sagde du, det var egentlig rart, ikke, at det altid skulle være med øl. Vi har haft mange gode oplevelser sammen. Fællesspisninger, hvor vi bare tømte hver sit køleskab, og så fik vi egentlig noget godt ud af det. Vi har været på mange ferier sammen efterhånden. Og der gik du blandt andet ud og bade med bilnøglerne i. Du havde lejet en bil, og det var faktisk Ernsts gamle bil, som du har lejet hen med Carsten i Gudmølle, men du gik ud og bade. Du har været hjemme med Charlotte hele dagen. Charlotte, hun var nogle få måneder gammel, og der var mega varmt, og du skulle med ud og have et koldt bad. Så gik du i vandet. Selvfølgelig med bilnøglen i lommen, og den eneste nøgle han er med, og den tabte han. Men vi var akuløst nok, så blev nøglen fundet igen. Det gjorde du faktisk selv, tror jeg. Vi har haft mange ture ind til byen for at købe julegaver til vores piger. Og der er nogle af dem, som jeg husker særligt. En af de første, det var for mange år siden, vi var inde i magasin. Og der faldt Tony over en skinjakke. Og den skinjakke, den måtte han simpelthen bare eje. Men det var jo før, der var dankort og sådan nogle ting, så han havde jo ikke penge nok med. Så han var nødt til at låne penge til den her skinjakke. Men han kom ikke hjem med nogle julegaver. En anden gang, hvor vi også havde været inde for at købe julegaver, der havde vi købt julegaver. Der var vi på vej ned til bilen. Vi kom ned til, vi holdt ned i det, der var Metax parkeringshus dengang. Og da vi gik derned af, så siger Tony, jeg er nødt lige at skal ind på toilettet. Og det er fint, jeg gik op til bilen. Og Tony han kom tilbage, så sagde han, det koster lige på 100 kroner. Så du nåede altså ikke lige det, du skulle til tiden. Og så var der en tredje gang. Du var normalt ikke mundlarm, du har næsten altid en replik klar. Men der var en gang, vi var inde og spise, og vi havde siddet og spist, og det var hyggeligt. Det når vi altid, når vi skal ind og købe julegaver. Og så dengang vi var færdige med at spise, så siger du til tjeneren, vi vil godt lige se dessertkort, vi vil gerne have en dessert. Men den tjener der, hun var faktisk ret frisk, for Tony han havde ikke spist sine bønner. Og så siger hun, dessert? Jamen, du har ikke spist dine grøntsager. Jeg vidste ikke helt, hvad du skulle sige igen. Når man finder på noget til sådan en tale her til dig, Tony, så i dag der kan man jo bruge noget, der hedder ChatGPT. Og det er kunstig intelligens. Det er rigtig meget op i tiden. Og det skulle selvfølgelig også prøves. Og det kom der noget ud af, som vi jo selv vurderer, om det passer eller det passer. Tony er en haveglad person, der elsker at passe sin flotte have. I haven findes alle de forskellige belægninger, man kan forestille sig. Kvadratisk fliser, holmegårdsten, græs,
træ, løvlandbrud, granitskaver og i flere farver, og ikke mindst en bordplade, der udgør dele af terrasseområdet syd for stuen. Meget originalt og ikke noget, man ser mange steder. Tony har tidligere vist interesse for naboens have og haft stor succes med fjernelse af hække. Og også cykler rundt i naboens have på en damecykel, som dog væltede på grund af en fugtig og kraftig sidevind. Tony bærer ikke nag, men han har en ret god hukommelse og er meget vedholdende. Især hvis nogen har gjort ham noget, han ikke var tilfreds med, så glemmer han det aldrig. Tony arbejdede tidligere som VVS'er, som resten af familien, men det holdt ikke længe. Det vides ikke, om evnerne ikke rakte, eller om han simpelthen var overkvalificeret. Senere som pedel og opgraderet til teknisk serviceleder, hvor han ikke arbejder så meget mere, det overlader han nu til andre. Tony elsker dyr, især slanger. Han taler tit om sin anaconda. Den elsker han at sprede glæde med, men efter sigende er anacondaen dog blevet lidt sløv her på senere år. Tony har haft mange hverv, frivillige vel at mærke. Det drejer sig blandt andet om byrådet, Nordligs repræsentantskab fra Nordfonden og ikke mindst Skatteankenævnet, hvor han var specialist i det, der kaldes anden etnisk indkomst. Eller populært sagt sort penge. Frivillige er måske forkert at sige, da alle poster selvfølgelig var velbetalte. Tony elsker snaps. Meget snaps. Men han har en enestående og meget sjælden evne til at omdanne snapsen til det oprindeligt kommer fra, nemlig kartoflen. Det høres tydeligt, når han taler efter et større indtag. Om man kan stole på den kunstige igen, stemmer man den selv på det. Tony, uanset hvad, så er du en god kammerat, en mega god ven, og et fantastisk menneske, der aldrig siger nej til en invitation på noget mad, vin eller en kop kaffe. Det håber jeg selvfølgelig, du bliver ved med i mange år nu. Tillykke, din mandagsmodel. Jeg vil gerne lige at vi rejser op og tillykke, Tony. Tak. 3 hurra, skal vi ikke tage det? Hurra! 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 Skål! Skål!